I dag vil vi lave viral TikTok-mad. Så vi starter med denne her blåbærbakke, hvor at de skal smelte noget chokolade, og så putte det på blåbærne. Og så bagefter har vi set noget med noget hvid chokolade, som man smelter sammen med miniskumfiduser. Og så skal man så hælde noget vaniljesauce over. Og det vil vi også prøve at teste. Ja, så vi starter med det her. Og der har vi sådan en varm skål. Skal vi holde knækken lidt over? Ja. Og så putter vi det også i mikroovnen. Jeg kan allerede se, at det sådan bliver varmt. Ja, okay, det virker faktisk ret godt. Ja, nu putter vi det i mikroovnen i lidt tid. Og så vender vi lige tilbage. Så har vi smeltet det her chokolade. Og så har jeg lige fået lavet sådan et skærebræt med noget bagepapir, så man kan sådan lægge de der blåbær ud. Så nu lægger vi lige blåbærne ud på bakken. Ja. Vi har fået lagt blåbærne ud, så nu putter vi chokolade ud over. Så har vi fået chokolade ud over den, så nu putter vi den i fryseren. Og nu skal vi i gang med den anden i dag, og der tager vi egentlig bare nogle skumfiduser her. Som nok ikke skal sammen med, eller hvad bliver det jo bare sådan en stor masse. Nå, okay. Det virker lidt underligt her. Er det bare de her skumfiduser? Hvor meget er det her, så er der chokolade på noget, måske? Bare sådan. Hvad man lige føler på. Der stod ikke sådan en gram på den. Der stod ingen mål, fordi det var alle mulige mærkelige tal, vi ikke forstod. Det var sådan noget fra Kina, tror jeg. Og vi gad ikke lige bruge Google Translate, så nu gætter vi os frem. Så nu er der, I kan lige se det. Nu er der sådan en god blanding her. Så blander vi det lige rundt. Så nu putter vi det også i mikroovnen, og så skal det også sådan smelte lidt sammen. Ja. Så har vi smeltet, og så putter vi noget vaniljesauce på. Ja. Så putter vi lige vaniljesauce på det her. Så nu har vi lige det rundt. Det var lidt mærkelige mål, så sådan, det er blevet alt for saucet, så vi tænker, at vi prøver også at lave det her til sådan en chokoladebar. Så vi putter også lige det her i fryseren. Så nu prøver vi lige hurtigt at lave det til en bar, og lave sådan en flade ting igen. Så det prøver vi lige. I har nok også set det der, hvor at man også putter sådan en kiks i. Så vi freestyler nu, fordi ellers tænker vi, at det bliver måske en lidt kedelig chokoladebar. Så vi knuser lige hurtigt den i. Ja, vi har fået en sang på hjernen, det kan godt. Jeg ved ikke, hvor mange man skal bruge. Nu tror jeg 2. Jeg tror, jeg starter med 1. Eller hvad? Nej, vi bruger 2. Og det er Hicks Digestive, hvis I var i tvivl. Ja. Og så er det grove digestive. Er det? Vi har lige været på livepladsen, hvor vi har leget med 2 små piger. Og 2 store piger. Ja, de var sygt cute alle sammen, men vi ved, sådan, vi kender dem ikke. Det er faktisk ret hyggeligt. Lige pludselig så legede vi med dem. Vi er aldrig på legeplads eller noget, så det var ret hyggeligt. Og hvis I ser hovedet til jer, I var meget søde. Der var en 5-årig, vi nævner nok ikke lige navn, men en 5-årig, en 6-årig, en 11-årig og en 7-8-årig. Så hvis I ser jeres videoer, det var meget hyggeligt at møde jer. I var rigtig søde. Nå, nu ser det sådan her ud. Jeg kan lige holde i film. Og tænker, hun er i gang med at lave en bar. Formen, jeg forstår det virkelig ikke. Hvorfor gør vi ikke bare på den måde, som jeg gjorde før? Nej. Jo, hvis det er sygt sej, så kan vi lave knækket, hvis det er sådan en stor flad en på sådan et bagepapir. Jo, har styr på det. Det er altså også det, Signe Krav gjorde. De kappe stole under. Og jeg håber, Signe Krav ser os. Hvis nogen er sådan sjæl, som Michael og Signe Krav, hvis nogen ser os, så skal I skrive. Morten Mønster. Ja, Morten Mønster, du må også godt. Nej, Mønster, du må også godt. Hele Mønster-familien. Ja. Alle, også slags. Alle må faktisk godt skrive. Alle YouTubere, og også jer, der bare så med. Ej, til den her dumme form, den kommer ikke til at virke. Vi laver det på et bare stykke bagepapir. Nej, faktisk til den, der kommer ikke til at virke. Jeg har stol på. Har du stol på det? Du har ikke styr på det, du har stol på det. Jamen, til det kommer ikke til at virke. Det der kommer til at ryge ud over det hele. I kappe stole over. Nej, men det kommer ikke til at virke. Vi tager en tallerken og skærer og putter den her ud over. Og så gør vi finder lige ud af det. Og det her. Så det endte med at blive en tallerken. Så sådan en lille rund chokolade, eller ikke lille, men jeg ved altså ikke helt, hvor godt det størkner. Men der er jo lidt chokolade i, men der er mere alt muligt andet i.
Ej, men skumfidus skal vel også være stærkt, kan man sige. Skal vi se her? Og så har vi også lige her. Vi fandt ud af, at vi har en anden pose med flere skumfiduser. Ja. Så nu gør vi sådan her, så får vi sådan en flot. Vi lige hurtigt til den her af. Ja. Der er sådan der. Så er vi sådan. Det ser sådan lidt klamt ud, men når man ved, hvad det er, så ser det meget lækkert ud. Så lige hurtigt en kniv hernede. Det er kniv, ja. Og så har vi sådan meget lidt mørk chokolade tilbage, som jeg bare lige hurtigt tænker at gøre sådan lidt sådan her med. Okay, det er faktisk ret pænt. Det er sådan lidt Dubai-chokolade. Thea, vil du være kameramanden? Ja. Så tror jeg også, der er nok skumfiduser på. Det tror jeg også, der er. What's your style? Så nu ser det sådan her ud. Så. Ej, den er blevet meget fin, er den ikke? Jeg føler, at den er. Så putter vi den i fryseren. Ja. Og så vender vi tilbage, når tingene er stærkt nu.